Ja. Fedt. Jelly beans. Det er min mor. Det er første gang, hun prøver det her. Er det lugtende sokker? Lad os prøve. Må man godt få den ud igen? Nej, selvfølgelig må du ikke det. Det var dem, jeg fik da. Var det? Det smager lige sådan på. Ligesom hvad? Snyder du mig? Nej, du har selv været med til at lægge dem op. Det er okay. Min smagte ikke noget. Nej, det gør min. Hvad skal vi så prøve? Så prøver vi tandpasta. Tandpasta? Hvorfor du får lov til at vælge først? Ja. Jeg tænker, at den ikke kan være så slem, hvis den er. Jeg har fået tandpasta, men den smager godt. Den går godt få en god smag oven på den anden. Decendium. Faktisk. Engangsvaskeklude. Det er de hvide. Ja. Skal du kunne tage dem? Ja. Nå. Jeg har ikke prøvet en engangsvaskeklude før. Jo, det har jeg. Der er jo smag parfume. Det gør min også. Gør den? Jeg tør slet ikke at tænke på rådne æg. Nej, de er gode nu. Opkast og rådne æg og hundemad. Vi tager lige... Og bussemand. Vi tager lige rådne æg. Ja, du får lov til at vælge først. Den har jeg. Ja, jeg også. Har du? Ej. Hvorfor skulle du have to af dem? Ej, den er dårlig. Ja. Ej, puha. Og så tager vi opkast. Så er de værst væk. Hvad for en skal vi tage? Jeg har fået fersken. Jeg æder med. Det er den værste. Altså, den var Græsplæne eller lime? Hvis du græsplæne. Hvordan smager det? af græsplæne. Ej ja. Sådan helt bitter. Smager lidt af jord. Ja, blomster. Altså ikke sådan gode blomster. Jeg synes bare, jeg ser det der ord. Bussemand. Jamen, hundemad på dåse. Er der også. Jeg tror ikke, den der bussemand, det er den værste. Det ved jeg da ikke. Hvad sagde den? Den er slem. Ej. Ja. Hvorfor har vi den begge to der træls? Men jeg skulle sige, det smager ligesom noget, jeg har smagt før. Men jeg mener et eller andet. Han smagte grimt. Ja, hvis du er heldig, så er det chokoladebudding. Jeg tror, den der det er den bedste. Vi prøver. Nej, Ej, det er den værste af alle. Den er ræd.
Det skal vi ikke prøve igen. Nej. Ej. Jeg kan godt forstå, at hun tækker. Hunden. Ja, men når hun skal spise sådan noget. Og jeg vil ikke smage andre. Nej, men det er ikke den værste. Fedt, tak. Hvad skulle du det for? Så prøv det.